Ja, jeg starter så med at lægge de to punktsæt ind i en ligning for eksponentiel funktion hver. Og så siger jeg så y2 er lige med b gange ax2 og y1 er lige med b gange ax1. Og dem dividerer jeg så med hinanden, og så siger jeg så her og der. Og så udligner b hinanden, så den hedder y2 divideret med y1 er lige med ax2 divideret med ax1. Og når man dividerer med eksponentielle med potenser, så skal man trække potenserne fra hinanden. Så den hedder y2 divideret med y1 er lige med ax til 2 minus x1. Og så skal jeg så finde ud af, hvad a er alene. Og det gør jeg ved at sige x2 minus x1 rod af y2 divideret med